i Danmark. I hjertet af Jylland uddelte man for første gang i 2003 Erhvervsfremmeprisen, som er en hyldest til erhvervslivet i Billund Kommune. For Billund Erhverv betyder det en mulighed for at sætte spotlight på nogle af vores lokale helte. En ekstra anerkendelse af et skulderklap. Vi har nogle virkelig dygtige virksomheder her i kommunen. Prisen uddeles til en virksomhed, en forening eller en person som sådan anerkendelse for en særlig indsats. For erhvervslivet generelt tror jeg, det er en pris, som betyder ære og anerkendelse. Når man bor i en lille kommune med store virksomheder, så er det vigtigt, at man bliver set, og at man føler, at man bliver set. Så det er selvfølgelig et cadeau og et klap på skulderen til både firmaet, men ikke mindst vores medarbejdere. Og det gør, at man kan sidde stolt hjemme ved middagsbordet og fortælle om, at man er en del af den rejse, som firmaet har været på. Og det betyder en del. Uddelingen af den årlige pris sker i samarbejde mellem Billund Kommune, Billund Erhverv, Jyske Vestkysten og Vestjysk Bank, og vi er samtidig komiteen, som udvælger den årlige prismodtager. Det er jo en fest og en fejring af det fantastiske erhvervsliv, vi har her i kommunen. En aften, hvor vi kan fejre nogle af de rigtig dygtige virksomheder, vi har. Vi kan fejre de fælles succeser, vi oplever, og det sammenhold, vi har. Vi vandt prisen, fordi at vi er, på trods af vores lille størrelse, så formår vi at lave specialløsninger, som kan bruges worldwide, og dermed så er vi med til at putte Billund på landkortet. Og vores lokale forankring stiger jo, også i forbindelse med rekruttering og den slags. Så er det jo et kæmpe boost for medarbejderne, når vi bliver anerkendt for det, vi render og laver. Så det har været en stor fornøjelse for os, og det giver en stor værdi, ikke mindst indad. Så jeg vil anbefale alle at gå efter prisen, det er helt sikkert. Det har været fantastisk for os. Jeg tror ikke, virksomhederne ved, hvad vi sigter efter. Vi lader os inspirere, og vi lader os overraske. For mig er det jo et skulderklap. Det er jo en ære sådan lokalt. Og jeg tror også, det er det for de fleste af vores medarbejdere. Det er jo dem, der skaber virksomheden til daglig. Og for dem kan det godt give noget stolthed og noget glæde ved at arbejde her. En virksomhed, som bliver påskyndet for den indsats, vi gør til daglig. Der er ægte overrasket blik i øjnene, når man henvender sig til en prisvinder. Og sådan skal det være. Jeg har engageret mig meget i specielt den grønne omstilling, hvor vi jo fjernede 64.000 tons CO2, samtidig med, at vi gav mulighed for at lave CO2-neutral opvarmning af Grindsted by. For mig gav det et voldsomt kick, det her med, at wow, der er nogen, der ser, hvad vi gør. Der er nogen, der anerkender det, som vi går og laver. Hvis man skal være vinder af Erhvervsfremmeprisen i fremtiden, så tror jeg, at det eneste, der er vigtigt, det er, at man driver virksomheden med sit hjerte. Selvfølgelig skal det drives ordentligt, og selvfølgelig skal det være god forretning. Men frem for alt, det skal drives med et ordentligt hjerte.